Hej YouTube, det er Jonas her. Vi har en unboxing af Razer Black Widow Tournament Edition. Det er ikke Chroma, fordi det var lidt dyrt, tænker jeg, så det er nok det samme som det her. Så hvorfor ikke bare tage det her? Og det, ved du hvad, Chroma, det er bare et par lys. Så det er bare lys i keyboardet, så hvorfor skal jeg bruge det? Så lad os få en unbox, og jeg har haft det åben. Lige for at sige, at det ikke fordi jeg bare... Så jeg har haft det åben, jeg har også haft den her åben, og mine stickers de ligger lige her. I se, og den her her. Vi starter med den her. Det er bare, når du har haft Razer produkter derude, så er det jo bare sådan, hvor der står det. Congratulations, there's a turning back. Yes, okay, fint. Ja, du kan få pengene tilbage for lortet, hvis du har lyst til det. Eller også få pengene tilbage for noget, som du allerede har købt. Quick start guide, okay. Ja. Yes. Ja, kinesisk, det kan vi ikke læse. Og det er også bare noget warranty guide, hvor du bare siger important product information guide. Nej. Så er et billede af keyboardet. Jeg ved ikke, hvad der står. Og så er den her kasse her, der står her. Actuation point 0,4 mm. Det vil sige, du skal trykke knappen 0,4 mm for at den trykker et tal ind, eller en ting ind på keyboardet. Så det vil sige, du skal trykke 0,4 mm ned på keyen. Du kan faktisk høre det der, når du kører den til klikken. Så, og der står her actuation versus reset point. Altså reset point, det er der, hvor du kan trykke igen, og så stadig kommer noget op på skærmen. Så det vil sige 0,4 mm. Når der kommer 0,4 mm op, så kan du trykke igen. Så kan du trykke igen, sådan så du får flere. Og up to 60 million actuation keystrokes. Altså det vil sige, at du kan trykke på det her keyboard på hver eneste knap 60 millioner gange, inden det går i stykker. I forhold til normale mechanical switches, altså normale, det her det er Razers egen mekaniske keyboard, eller mekaniske switches, og her er det braided kabel, du får med til at stikke ind i keyboardet, og de er guldbelagte. Altså du kan bruge, det er et mini USB stick, tror jeg det hedder. Du kan bruge det, du får med til din PlayStation 3 for eksempel, det kan du bruge til det her. Du kan bruge næsten alle, altså lige se her. Skal jeg tæt på, så man kan fokusere. Det er sådan et lille der, du ved, hvis man lige kunne få mig til at fokusere. Ja, I ved hvad jeg mener. Det er sådan lige lidt, og du kan bruge næsten alt til det, så det er helt vildt. Så skal du, hvis du ødelægger, så skal du ikke købe noget nyt. Men det gør det ikke, det er jo heldigvis braided, så det holder det bedre end måske, hvad sådan et her iPhone ting gør. Som mange klipper det i stykker eller noget, som mig for eksempel. Lad os få keyboardet ud. I kan se, det er keyboardet sig selv, og du kan kalde det, det er bare dejligt tryk på det her. Og det larmer helt vildt sindssygt meget, så det er sådan noget. Nu sætter jeg det ned på. Fuck den der. Altså, bare at skrive på det, det larmer helt vildt sindssygt meget. Altså det. Så en god idé, når du snakker Skype med dine venner, eller snakker over, hvad hedder det nu, Teamspeak, skru lige ned på din mic. Det er altid meget godt, hvis du sidder med sådan her mekaniske keyboard. Og switchene, altså dem der sidder bag knapperne, det er de her, det er Razers egen knapper. Skal vi se, jeg kan få den til at fokusere igen. Der var meget mørkt der, ikke? Jo. Vi går herover i stedet for. Så er det sådan en, der står også Razer, man kan ikke se det ordentligt, fordi der er sådan, men ned under den her knap, der står Razer hernede, så det er Razers egen knap. Før hen i tiden, der brugte de
der brugte de andres mekaniske knapper. Nu har de lavet deres egen, og den har de valgt at prøve på det her keyboard. Det synes jeg er fint nok. Den larmer dog lidt meget, synes jeg, men det, jeg kan godt lide det der. Jeg kan godt lide feedback, der er på det her. Og den måde, man trykker ned på. Altså, udover det, så er det jo et fint keyboard. Vi kan lige prøve at sætte det 10 gange. Hvorfor ikke gøre det? Det kan vi se, hvor det lyser henne. Det lyser selvfølgelig ned i mærket. Og så er der nogle, så er der, hvad fanden var det, det hed det der? Det hedder Gaming Mode Option. Det er sådan noget, hvor du trykker Fn, og så trykker du op på den der G-switch, altså F10. Så hvad hedder det? Så når du er inde i game, så bliver din Windows knap herovre, den bliver ikke, den bliver deaktiveret, så hvis du trykker på den, så kan du ikke gå ud i Windows. Så det er jo faktisk det. Så det er jo en af de smarte ting ved det, synes jeg. Og jeg ved faktisk ikke hvad den der M-knap er. Jeg har aldrig fundet ud af det. Nu sætter vi lige til her. Og sådan der. Så sætter den ikke engang til. Den er ikke engang tændt. Nå. Så tager vi bare den her. Den her. Men altså, en ting, det er faktisk, at kablet faktisk ikke så langt. Det er faktisk meget sjovt, synes jeg. Hvis du har en computer, der står helt inde i et andet rum, så er det måske nok en dockstation til, hvad hedder. Wow. Okay, jeg kunne det til lys. Ja, det var godt nok lidt irriterende. Så kan jeg ikke vise, hvordan det lyser. Men vi ved, som alle, så lyser det nede i Razer-mærket hernede. Og der lyser på F10 og F9 og Caps Lock. Det er det eneste sted, det lyser, tror jeg. Sådan, lige hvad jeg kan se. Og Scroll Lock, tror jeg også lyser. Ja. Men ellers er der normalt skru ned, mute musik, skift sang og sådan noget. Det er jo bare FN det hele. Det hele, det er sådan, det har du set, FN, det har det samme grå som F1, F2, F3 og F5 og F6 og F7. Og det her, det er jo så pausetilstand, ikke? Så det er jo så en meget fed ting, synes jeg. At de stadig, selvom det er Tournament Edition, og de har cuttet padden af herover, de har cuttet numpadden af herover, så er det alligevel inkorporeret de her. Det synes jeg er meget godt lavet. Men og de har stadig det her. Der er nogle keyboards, hvor de gør, at de inkorporerer alle tallene, som der var på keypadden herovre, som det inkorporerer de sammen med det her, sådan så det faktisk lærer alt, som bliver mest ind på det her lille stykke. Men ellers synes jeg, det er et rigtig fedt keyboard, og jeg kan godt lide knapperne. Det synes jeg er en af de, derfor jeg købte det her keyboard. Det kæmpe godt af knapperne. Og det føles bare lækkert at klikke på. Det er en af de bedste keyboards, jeg har haft. Før havde jeg et vandsæt Logitech G, et andet G, hvad fanden det hedder, jeg kan huske det. Virkelig dårligt. Det var sådan et, du ved, first time user. Ellers tror jeg, der ikke er så meget andet at sige om det, du ved. Der er macro keys, og ja, du ved, det normale ved et keyboard, vel. Og så er der det der braided USB-kabel, altså det der sidder ude her, ikke? Anti-ghosting det er, hvor du kan trykke på 10 keys, altså du kan trykke på 10 knapper, og så vil det stadig opfange alle de knapper, du trykker på. Det er noget, der hedder anti-ghosting. Det er de begyndt at, jeg ved ikke, om de er begyndt på det, men det er rimelig nyt, det der anti-ghosting, de er i gang med at lave. Det er sådan noget, hvor du kan bare trykke på, der er en, hvor nogle af dem kan du kun trykke på visse knapper i gangen, før at keyboardet ikke kan fange, eller det ikke kan fange, hvad du har trykket på. Men det her, det har så det der anti-ghosting, så du kan trykke på 10 knapper i gangen,
og den vil stadig fange alle knapperne på en gang. Så det synes jeg er meget fedt. Altså det er nok ikke noget, jeg kommer til at bruge. Fordi nu jeg kun bruger WS, det her, og så kun det her, ikke? Så det er jo... Keyboard. Ja, der er ikke så meget andet at sige om det. Det er jo bare et Razer-tastatur. Det er jo sådan set bare Black Widow kortet ned, sådan så den her ikke er med herover. Det er dog ikke Chroma-serien, men altså det klarer jeg sgu med. Det er sgu ikke det der er mest for mig. Lyset, det synes jeg ikke. Det er hvordan du skriver med det, hvordan du sidder med det. Compact layout, det er bare... Det er jo bare kortet af Tournament Edition. Det er også... Altså, hvis du køber Chroma Edition, så får... Altså, den kommer i sådan en her... med et lille... hvad hedder... Razer-mærke på. Hvis du køber Chroma Edition, så kommer den i sådan en hel hardpack, sådan en, der er... hvor du kan banke på den og sådan noget. Det er sådan en... næsten... ja, det er bare sådan en, hvor der er hank i og sådan noget. Det er jo bare sådan en, du tager ud over keyboardet. Men og så kommer den jo også med nogle andre stickers, men stickers, det er jo ikke det vigtigste. Det er jo bare... det er jo keyboardet, der er det vigtigste. Og du kan... Jeg tror det er det, Razer har gjort. Jeg ved det sgu ikke helt. Men du kan købe keys på internettet. Sådan så du får dem til at... så du kan få røde knapper til dem, og du kan få hvide knapper, du kan få grå knapper, du kan også gå ind, jeg tror der er nogle hjemmesider, hvor du kan gå ind og designe dine egne knapper for eksempel. Du kan få en escape, hvor der er dit eget logo på, eller du kan få WSD, hvor de er røde for eksempel, eller WSD, hvor de er alle mulige andre farver. Jeg tror du kan få alle slags farver til sådan et der. Og så du kan få shift og ind. Du kan skifte alle på, tror jeg. Det er sådan meget af det. Og så er der også bare de normale diverse ting her. Det normale på den keyboard. Men det, jeg vil sige, det bliver faktisk rimelig højt, hvis du sætter det op på de der stands her. Hvilket synes jeg er rimelig sjovt, fordi altså, det er ikke tyndt, hvis man kan se det nu. Det er jo ikke et tyndt keyboard. Det er jo ikke sådan et slick keyboard, der ligger helt fladt. Det er jo sådan rimelig tykt og robust bygget, vil jeg sige. Så jeg ser ingen grund til at proppe den oven på dem her, fordi så sidder det bare, men hvis du sidder, så skal du sidde med lige arm, så får du ondt i armene, så bare proppe det ned på. Det vil jeg gøre, hvis jeg var der i hvert fald. Så ja, review og unboxing af Razer Black Widow Tournament Edition. Og prisen på det her inde på Woopty.com ligger på omkring 650 kroner til 750 kroner. Og hvis du skal have Chroma Edition, altså der hvor den kan lyse på hele keyboardet, så husk at få de Nordic layout, sådan så du kan få A, Ø og diverse ting med, som der er på Nordic layout. Plus husk at gå ind på Pricerunner og tjekke prisen på alle hjemmesider. Det er altid en god idé at gå ind og tjekke prisen på det du skal købe på Pricerunner. Fordi hvis du bor i nærheden af en Elgiganten, så er de prisgaranti, sådan så de skal ikke, men du kan gå ned og foreslå dem, eller du kan gå ned og sige til dem, I har prisgaranti, så de skal ikke, jeg ved ikke, jeg kender det ikke helt, men de har noget, der hedder prisgaranti, og det vil sige, hvis du går ned og siger, jeg kan få det her lydanlæg for eksempel, eller det her tastatur, det kan jeg få til 700 kroner, men i jeres butik, der koster det 950 kroner, så skulle du sige til dem, jeg har ikke lyst til at betale så mange penge for det her keyboard, så I har jo det der prisgaranti, så kan I ikke give mig det til 700 kroner, som der er inde på Pricerunner. Og så kan de enten sige nej eller ja, det er jo ikke det værste, så kan du gå ud i butikken igen og sige fuck dem, og så
sige fuck Elgiganten. Og så går den i power, og så kan du spørge den. Så, men ellers materialet, altså det her, det er sådan noget matte finish. Altså, du skal ikke sidde med en pølse i hånden og sidde og spille Counter-Strike, eller hvad fanden du nu sidder og spiller, pik, eller hvad fanden du gør. Altså det vil jeg ikke gøre, fordi det bliver bare fanget med det samme på tastaturet. Men ikke på knapperne, men på, hvis du får Chroma Edition, så er det nogle andre knapper der på, så er det sådan nogle, ligesom det her herude, det er sådan noget mat-agtigt noget. Det fanger bare fedtfinger som helt sindssygt. Så lad være, altså hvis du gerne vil have Chroma Edition, så køb det. For min skyld, så, eller altså, hvis jeg skulle sige, hvad du skulle købe, så ville jeg sige, at du skulle købe det her, for det andet er bare spilde penge. Du ved da, Razer, de har tjent så mange penge på det Chroma-pis, ikke også? Og de står bare og griner af bagefter, fordi det er fuldkommen man til, de har ikke ændret en skid på det, så det, Razer står bare og griner af dig og siger, hvorfor, du var så dum, mand, du er så dum, du køber det pis, du er så dum, du har det allerede, så køber du noget, der er 10 gange dyrere, altså det er fucking 10 gange dyrere, det er simpelthen dumt, man køber det. Men unboxing og review af Razer Black Widow Tournament Edition, og ja, ses bare snart med flere unboxinger og gaming.